Jeg hedder Liselotte, og jeg har været på slankestudiet on and off i cirka 1,5 år. Og det er nu endelig lykkedes mig at komme af med de der 5-6 irriterende forfængelighedskilo, som har fyldt hos mig i over 10 år, og de har fyldt rigtig meget i min bevidsthed. Det, at jeg nu er kommet ned på 60 kilo, som nok er min naturlige vægt, er faktisk ikke engang den største gevinst. Det er simpelthen, at jeg nu endelig for første gang i mit liv har fået et naturligt forhold til mad. Og det er i hvert fald takket være slankestudiet. Den største øjenåbner, jeg har haft her på slankestudiet, det er nok i hvor høj grad det med at spise for meget. Det kun sekundært handler om mad, men primært handler om at få så meget ro på, at man bedre kan mærke sig selv. I forlængelse af det her, der er jeg også blevet meget bedre til at mærke, regulere sult og tørst. Og i særdeleshed, så har jeg lært at kunne give min krop, hvad jeg kan mærke, at den har lyst til, og den har godt af samtidig. Det er simpelthen en slags åbenbaring, som gør det hele meget nemmere og lige til. Min største udfordring, det var i hvert fald i starten at få prioriteret slankestudiet så højt, at jeg fik brugt den nødvendige tid. Det har også været en udfordring, at kiloen jo altså ikke bare ryger af. Og det kan godt virke en lille smule provokerende, men så gælder det jo om bare at holde ved. Til gengæld så er de tabte kilo altså ikke bare røget på igen, fordi det her det er en ny og varig livsstil, som jeg ser som en kæmpe gevinst, som jeg ikke bare vil slippe igen. Det, der er kommet mest bag på mig, det er, hvor meget anderledes jeg tænker i dag på mad i forhold til bare for et års tid siden. Det er helt vildt, hvor naturligt det føles for mig ikke at spise for meget længere, ikke at fylde mig med ting, som jeg ikke har godt af. Og det sidder simpelthen 100% på ryggraden. Ja, det er jo lige før, at jeg vil anbefale slankestudiet til alle, fordi der er så meget personlig udvikling i det her, at jeg tror, at alle kunne have gavn mange af lektionerne, men jeg vil i hvert fald anbefale til alle dem, som ikke har et helt naturligt forhold til sin kropsstørrelse og indtaget af mad. Og jeg vil anbefale til alle de, der ligesom jeg har arbejdet meget ihærdigt på at ignorere alle kroppens signaler, men som har indset, at viden om kost i hvert fald langt fra er nok.